Hej, og velkommen til Minecraft Tutorials episode 1. Og denne gang, eller den første gang, skal vi installere en mod, der hedder Zombies Fly Mod. Jeg har hørt mange, der har sagt, at de ikke kan finde ud af at installere den, så derfor vil jeg installere den i dag. På dansk. Oh my god, shocking. No. Nej, det var det ikke. Først går vi ind på internettet. Nej, nu kommer Lærke ind. Lærke er bare min ven. Hej! Nå, jeg er ved at optage. Så først så går vi ind og downloader det. Det siger jeg bare ikke, mens man optager en video. Jeg flipper hvert fald ikke en bil. Så bestnuts. Så ja, der var kommet. Bare skriv Zombies Mod på Google, så kom det frem. Hvis jeg skriver links i description. Jeg faktisk laver den her video for at hjælpe min ven, der ikke kan finde ud af det. Nu kan jeg sgu ikke finde ud af det. Ja, lige sådan her du downloader, så går op. Forresten, du skal også bruge vindrør, ellers så kan du ikke. Du behøver ikke modlukke eller noget, du kan lige så godt bare lukke her. Det kan man skrive også i link description. Du vil gerne snakke, det er det. Kommer kun på YouTube. Okay. Nå. Nej. Oh no. Please virk. Skal bare virke. Yes! Oh Lord, thank you for this delicious meal. Okay. Så lukker jeg lige ind. Mojang on Twitter. What? Nå, men vi venter lige. Vi venter der. Vi venter mere. Vi venter hele dagen lang og kigger på min hund. Ja, det må gerne komme nu, den plejer ikke bare så langsomt. Nok fordi jeg vil optage lige nu. Jeg tager lige det der pause. Så vi skal være på YouTube. Nå, ja. Ja, min hund er allerede på YouTube. Ja. Så lukker vi det her ned. Det behøver jeg ikke mere. Jeg lukker det her. Okay. Kan du ikke komme over til mig? Det vil hun ikke. Ikke lige. Nå, så går du her på Minecraft. Forresten, jeg skal nok lige fortælle mig det. Først, hvis du finder, du har en der viste der, så går du nok herned, så skriver du bare på kør. Men for mig der er det bare kør lige her. Så skriver du procent af data procent. Og procent skal være med. Så går du ind og finder den her fil. Så går du i bin. Og højre klikker på den her. Så tror du åbn med vindrør archiver. Den her, der skal du minimere. Så starter du den her meta INF, den skal du ikke have. Classes. Ja, du har rigtigt der. Classes. Ja. Okay. Den kom her nu. Tjek om lige. Nej, det er den ikke. Ja, jeg tror, at dit tæp, det lugter miljøhuset og snuser til det. Hun snuser ikke til det. Nå, så går vi hen. Så burde du gerne have en... Jeg ved, det burde du ikke sådan rigtig faktisk, hvis du ikke har nogle mods på. Så burde du... Hvis du ikke har en mod folder. En mod, det er det, vi installerer dig. Okay. Så trykker du mods. Og så herinde skal du skrive zombie. Det skal den her fil. Så tager den her config her. Og kopierer alt her til. Og lukker ned. Nu går vi ind på config her. Det her, det er meget, meget vigtigt. Der er nogen, der bare plejer at
skifte det over, men det er vigtigt, ellers virker det ikke. Okay, først så går du hen og stiller det her med fly enable. Og så skal du se. Jeg tager altid J og K, den behøver jeg aldrig. Det er den her, den trykker F, og det er den der trykker on og off, det er den der tager på og fra. E og Q, den bruger jeg altid som går op og ned. Jeg ved godt, de bruger det, men jeg skifter altid det. Yes, sådan her. Yes. Yes. Så kan jeg vælge, hvad det er, hvilken knap jeg vil have til at løbe med, eller så flyve hurtigt. Den her, den behøver jeg faktisk ikke noget klip, det kan ikke bruges i multiplayer. Den kan godt bruge i single, men jeg bruger det aldrig. Jeg spiller kun single player, jeg har min egen server. Her kan vi gerne have noget, der skal stå op, i stedet for bare flying, sådan lidt kedeligt. Så skriver vi bare, what the fuck, I am Jesus. Det skriver jeg bare. Skriver igen. Så lukker det ned. Lukker alt ned. Så går vi bare på Minecraft, og så burde det faktisk være det. Så lukker vi ind. Nu starter lige min server op. For lige teste, virker vi begge ting. Går lige først ind på single player. Hedder den ordbogen.com eller ordbogen.dk? Zombie. Det ved jeg ikke. Jeg går lige ind på ordbogen. Det tager lige 2 sekunder det her. Mille, hvorfor så det sikkert 10 sekunder? Nå. Du kalder mig for en dum unge. Okay. 5 sekunder. 1 minut og 5 sekunder. Så vi skal ned og have lavet resten af vores pandekager. Ja, vi er ved at lave pandekager. Pandekager. Så går vi en control. Pandekager. Det betyder faktisk ikke noget, at jeg ikke skal det. Så gør til, at bare begge ting på en gang. Det er lidt træls. Fordi jeg vil eller før, hvis det ikke er, så plejer den ikke at være hak sådan her. Men går det over det der med at hak? Ja, det burde det være. Okay, What the fuck, I am Jesus, siger den så. Og så kan vi flyve. What the fuck? Nu tester vi lige det online. Online. Vi gider. Online. Så ser vi lige. Jeg prøver ikke det. Pandekagetid. Ja, stop nu. Og det virker. Og dagens råd til alle jer Minecraft-brugere. Hvis I ikke kan finde ud af at få ind ved Too Many Items Online, tryk O, og så vil der ske noget magisk. Farvel.